der piller ved mig med et fucking spejersværd. Kom nu herover. Nu har jeg også fucking reklame, mand. Kom nu. Når vi skal lave den der giveaway der, Magnus. Ja. Ja, det gør vi lige, jalla. Find en vinder. Ja, nu skal det have sådan der. Går lige hurtigt her. Går vi herind. Ham der Louis der. Skal jo bare lige se om, hvis han ikke svarer inden for... Hvor lang tid skal han, Magnus? Ja. Hvor lang tid har han? Så finder vi jo bare en ny. Ja, hvis han ikke svarer, men inden for... Hvis vi ikke gider at vente mere. Ja. Vi vågler videre, hvis han ikke svarer, mand. Men det er jeg ikke. Jeg er bange. Sig hvad? Så jeg er ligeglad med din mor, men nu vi skal op til det her. Sig wallah. Men så er golden versingerne i så lige, hvad det hedder, skrevet, som om du kan vinde den her ting her. Det bliver Louis, hvis han svarer. Hvis han svarer. Hvis han svarer, altså vi vågler. Ja. Ud til din morgen, du bliver slået. Yeah. Skal vi bare lige hurtigt trade room. Spawn. Ja, Magnus er ikke, fordi han skulle lave noget... Ja, han blev klappet af sin mor, jeg ved ikke lige, hvad fuck det var. Det er jo juledag, eller hvad fanden man nu siger. Bam, bam, bam. Ja, jo, han står der jo. This is... Jeg slipper. Yep, man. Vi skal live subscribe. Yep.